Er der mad nok til alle? Vi bliver flere og flere mennesker på jorden. Dette er et stigende problem, da der er en ulige fordeling af føden på jorden. Dette prøver forskerne at lave om på. I dag lever over 1 milliard mennesker i sult og fattigdom. Man forventer, at befolkningstallet vil stige fra 6 milliarder til 9,2 milliarder inden år 2050. Halvdelen af verdens befolkning er afhængig af landbruget. Vores biler skal også have mad, ligesom vi selv skal. Vi skifter olie og benzin ud med biobrændsel. Klimaændringerne gør også noget ved landbruget. Det er også i de mest befolkningsrige lande, der er mest fattigdom og mindst landbrug. I Danmark har vi haft et stigende forbrug på 80 kilo kød per person om året, og i Kina er de gået fra 15 til 50 kilo kød per person om året, og stort set alle steder er det steget. Mange af vores landbrugsarealer er blevet nedlagt, enten fordi jorden er ødelagt, eller fordi landbrugsjorden er blevet til en by eller en byggegrund, så der kan blive endnu flere mennesker. Der er 800 milliarder mennesker, som sulter, og FN's målsætning for 2015 om, at sult og fattigdom skulle halveres og til sidst udryddes, holder ikke. Til gengæld er tallene steget. Dette skyldes blandt andet prisstigninger på mad, som skyldes krise og dårlige høster. Trods dårlige høster er produktionen af fødevarer ikke det reelle problem. Fattige mennesker har ikke råd til det. De har ikke råd til maden. Derudover er det også moralsk forkert, at man i mange lande satser på biobrændstof, produceret af majs, sukkerroer med mere, når en stor del af verdens befolkning sulter. Middelklassen vokser også, og der bliver derfor en større efterspørgsel på fødevarer, og især kød, som vi nævnte tidligere. Vi skal derfor øge verdens fødevareproduktion med 70% frem til 2050. På baggrund af dette bliver vi nødt til at investere i landbruget. Og som det ses på grafen her, er tallet faldende. Hvis vi ser på grafen her, kan vi også se, at tallet er faldet. Og selv i de lande, hvor der er størst og mest brug for landbrugsforskning. Lande som Asien og Indien skal producere mere. Problemet er bare, at deres jord ikke er som den danske. Den danske jord er meget frugtbar og indeholder essentielle næringsstoffer. For at udrydde fattigdom helt, skal vi også øge landbrugsarealerne, så vi kan producere fødevarer nok til alle.